Hej og velkommen til den her produktvideo, hvor jeg viser, hvordan du med min hjælper kan samle Simple & Basics SPD 370 lavkagestykke lavkageæske helt lige og ensartet hver gang, ligesom alle de andre. Selve produktet er den her klods. Jeg har puttet det store gevind i, så hvis du har gevindstangen, så kan du med fordel bruge den til at skrue i og hive den op af æsken, når hvis den binder lidt nede i kassen, når du har samlet den. Du behøver aldrig at skrue dem her helt ned i, bare lige nok til, at de lige får fat. De bliver slidt med tiden. Det er plastik. Den her, den kan også bare løftes op med fingeren, fordi hullet er så stort. Så hvis ikke man har gevindskaftet, eller hvad vi kalder det her, hjælpeværktøjet, så kan man bare bruge sine fingre til at trække den her op. Der er præget nummeret i, SPD 370, og i de fleste nye, der mener jeg har fået skrevet TechBitShop ned i bunden af dem. Det er sådan noget med, det kommer løbende, når de er gamle. Alle de gamle ting, de bliver lige så stille opdateret med fine nye designting. Men den her, den er ikke så vanskelig. Jeg lægger lige skaftet lidt på siden. Det her, det var den æske, jeg lavede i sin tid. I noget fint fancy karton fra Paper Favorites. Det her, det er den kraftige del af det. 240 mener jeg, at de står på i gram. Og så lige en punchet snefnuk og lidt bladpyntet guld. Og det her, det er guld læderkarton. Faktisk noget genbrug af en toilettaske, jeg fandt i en genbrugsforretning, som jeg klippede i stykker, som var lavet af læderkarton. Ja, så det var mit bud dengang. Jeg har også lavet en i hvid for mange år. Men det her, det er den fine model, jeg har til at lægge. I dag, der samler vi simpelt og hurtigt en ny version i lyst papir. Og så tænker jeg, at vi vil dekorere den med lidt bling og bamse. Men ja, lad os endelig lige få den lavet. Det her, det var bare lige for at tilte den lidt, så den havde bedre billeder. Det lægger vi lige. Vi kan godt lade den her stå og inspirere hjørnet. Lavkageæske. Du skal selvfølgelig bruge dejsættet SPD 370. Så skal du udstanse et stykke af den her store en. Den kan gå igennem i din A5-maskine. Formatet på den lige her, ja, muligvis, om den er i en ny spillemagnestik, jeg er ikke sikker. Jeg ejer ikke den maskine, så jeg kan ikke teste det. Men det er en rigtig fin dejstørrelse, og det er et stykke ad gangen. Så er der pyntesider med til, og afhængig af, hvor mange du vil dekorere med, så standser du ud til det. Jeg kan vise det her på, at jeg lægger på siderne af æsken. Det er dem her, der er vist i guld på den her. Og nedenunder låget. Jeg har standset ud i noget mønsterkarton. Så er der trekant pyntelaget, og du behøver selvfølgelig ikke at sætte på undersiden af æsken, hvis ikke du vil det. Det har jeg blandt andet ikke gjort på den her. Det står jo sådan her. Det kommer lidt an på, hvordan du skal bruge den. Der er kommet rigtig mange gode idéer til, hvordan man kan bruge den her til blandt andet kalender, juletræ og alt muligt andet. Jeg mener, det var Susanne Sus Kreativ, hvad hun hedder. Hun laver rigtig mange gode lives. Jeg mener, det var hende, der kom på det her med at lave den her til en adventskalender juletræ. Jeg har ikke selv lavet den. Men det er jo rigtig fedt, at der sidder nogle dygtige skrabber derude, der fortæller os, hvad vi ellers kan bruge vores fine dice til, så det bliver brugt til mere end bare én ting. Ja, det var en sidebemærkning. Det kommer gerne. Også fordi det tager ikke så lang tid at samle den her. Så kan jeg godt sludre lidt ekstra. Det her, det er til at lave lågstykket, så at den har de her fine, som om det løber lidt ned med frosting eller pynt på lavkagen. Det er til at samle dem. Så har jeg fundet lidt pynt frem, jeg har lavet. Det er en Tim Holst sommerfugl, som jeg har standset ud og sværdet lidt. Og så har jeg givet den noget Stickles Diamond Glitter, som jeg lige har anskaffet mig og bruger helt vildt åbenbart. Så jeg tænkte, det kunne være, at den skulle bruges sammen med sådan en lille gummiaben bamse, som jeg har svært farvet. Jeg tænkte, farvemæssigt, så kunne den godt gå hertil. Så kunne det være en lille barselsgave, eller ja, en god måde at give måske en pengegave, eller hvad ved jeg, hvis man gerne vil give noget til en nyfødt, eller en barnefødselsdag. Ja, vi lægger lige alt, vi har lyst til side. Vi tager æsken som det første.
Vi skal bare løseligt, som vi plejer at gøre, lige ramme ind over kanterne, og så forme, inden vi valser dem skarpt, skulle jeg lige til at sige, inden vi bukker dem skarpt. Brug lige hjælpeklodsen bare til at lige blødt. Jeg plejer gerne at kigge herinde på bagsiden, så jeg ikke kører i pyntestikningerne, men kører i den brede fals, som vi skal bukke i. Og så bruger jeg lige klodsen til bare lige at bukke ind over. Man kan også bruge en lineal. Men det vigtigste er bare, at vi rammer rigtigt. Og jeg gør det bare lige blødt, bare for at ramme ned i den her. Afhængig af, hvor meget der tryk der er på din maskine, og hvor meget det er præget ned, og hvor kraftigt karton er og alt det her, så kan det være lidt svært. Jeg tror faktisk, jeg skulle bukke lidt mere, for jeg kan se allerede her, så vil den vil gerne over. Så lige give et buk oven i den her fine pyntestikning, der jo er nærmest kendetegnet ved Simple Basics Designs. Det kan vi godt lide. Men det gør nogle gange lidt, at vi lige skal passe på, når vi bukker kanter. Men hele vejen rundt, alle de steder, hvor vi har noget, vi skal bukke. Når vi har taget nogle i det første, så er det nemmere at placere klodsen, og så tage lidt flere kanter ad gangen. Så kan jeg bukke om på den side, og fra den side her. Jeg håber, jeg er inde under kameraet. Det er jo det, der er meningen. I skal se, hvor nemt det egentlig er. Låget heroppe, som har den her lille ekstra en. Den er en lille smule større, fordi den skulle jo gerne kunne gå ind over resten af æsken. Det skal man også lige tænke over, når man bukker. Klodsen er jo lavet til at kunne sidde nede i æsken. Ja. De steder, hvor jeg ikke lige har fået den helt skarp, der tager vi den af og gør med fingrene. Eller lægger det fladt ned på dit bord, og så bruger dit falseben. Det kan du også sagtens. Vi kommer også igen måske an på, hvor sart vores karton er. Vi sidder og laver æskens base i. Det her, det er kvistkarton. Og er ret tilgiveligt. Ja. Så kan vi bare lige. Jeg putter klodsen ned igen. Det her, det er, som sagt, den der, hvor vi har den lille ekstra fals her. Flap, kalder vi det er jo til låget. Så det er den, vi gemmer til sidst. Så vi samler selve bunden af æsken ind over klodsen først. Og det er jo med at få flapperne ind på de rigtige sider. Vi kan bare tage den en gang rundt, eller rundt hele vejen lige så stille. I finder jeres yndlingslim. Jeg håber på, at der ikke er størt noget lim her. Jeg har været afsted i weekenden, hvor alt grad har været pakket sammen og brugt. Vi må lige håbe på, at der er hul igennem. Det var der. Ja. Det er vigtigt, at vi skubber godt sammen. Der er god plads for i. Og det er fordi, vi skal være sikre på, at vi kan gøre bunden en lille smule mindre end vores låg. Så det kan stikke ud over. Jeg gør gerne det her. Jeg bruger fingrene på hver sin side af klodsen for at presse godt ind. Og så har vi de her flapper i bagvæggen, skulle jeg lige så sige. Så for de kommer ind bag ved dem, der skal lime på. Og så her kan vi lime dem samtidig. Sådan der. Det er skævt. Jeg med sådan her udefra, så jeg er sikker på, at den rammer rigtigt. Sådan der. Skulle jeres papir have været standet og lagt noget tid, så kan det godt have taget imod fugt. Og dermed ændre sig i formen. Det ved vi også, vi bugter det for at for eksempel 3D-embosse. Ja. Og så kan vi i topflappen her. Det er kun heroppe. Der skal endelig ikke lim på indersiden af låget. Kun lige den her for at samle flappen ned. Det er Susanne Arntoft. Nu må I gerne korrigere mig i kommentarfeltet, men jeg mener, det er det, hun hedder til efternavn. Jeg er frygtelig dårlig til navn. Men hun er virkelig dygtig. Og hun laver også masser af gode lives. Inspiration til, hvordan vi kan lave lidt spændende kort og sager, albums. Og hun anbefaler at kigge hende. Ja, det her det er jo sådan egentlig bundbasen af æsken.
som kan bruges til mange ting. Det kan pyntes på mange måder. Hvis nu man ikke lige havde lyst til at bruge dem, der fulgte med i sættet her, så kan man jo selv bruge nogle af de der mange pyntestrimler, som findes i Dice, og så lime på. Det er jo kun fantasien, der lige sætter grænserne her. Den her, man kan også vælge ikke at sætte den her løbe kage-ting ned på bagsiden, hvis ikke man vil have det. Det jeg gør nu, det er, at jeg limer pyntesiderne på. Og så, jeg skal tage beslutningen, vil jeg lige sværte dem i kanterne. Tror jeg vel. Vi har tid til det. Vi sværter lige lidt i kanterne. Jeg finder en Hickory Smoke, tror jeg. Jeg har en grå. Brady var der. Jeg vil lige med finde den rigtige farve. Eller tage ned, så I kan se, hvad det er for en farve, jeg bruger. Og et sværteværktøj. Sådan en her. Da det skal svært kanter, så bruger jeg et blending tool, sværteværktøj her, med sådan en flad skumsvamp på. Hvis det nu var noget, jeg skulle gøre gennem stencils, eller for eksempel farvelægge sådan en lille bamse her, så vil jeg bruge en blending børste. Blending brush. Det er det der med at finde det rigtige redskab til opgaven. Og når jeg nu har besluttet mig for, at jeg vil svære kanter, så gør jeg det lige på alle sammen på en gang, så de er klar til at ligne på en farve. Ja. Det her, det var det samme pyntekarton, jeg også brugte til at lave de små fuglehuse fra Simple & Basic. 428, 429. Det er godt at få brugt alle resterne. Vi har så meget fint mønsterkarton. Så kan man lige så godt forstande sig ud og bruge det til flere projekter på en gang. Ja. Og den sidste. Det her med at samle den her æske, hvor der er en helt regulær størrelse, der er ikke noget fancy ved den, hvor jeg bare har smidt et gevind i til at trække den ud, hvis der er vakuum, eller den binder lidt eller noget. Det er super nemt, og det er egentlig samme princip ved rigtig mange af alle æskerne. Så hvis ikke man sidder med en hjælper og en dig, som jeg ikke har lavet en produktvideo til endnu, så vil alle dem, som er en helt regulær firkantet æske, eller nu er den her jo ikke sådan regulær, men igen, jeg håber, I forstår, en, der ikke buer eller skråner eller noget som helst sært, hvor der er et gevind i, så er det samme princip, som jeg gør lige nu faktisk. Men de andre, de skal nok komme. Det tager bare lidt tid at nå dem alle sammen, for der er godt nok mange. Der er sket meget gennem årene. Det er jo dejligt. Vi skal ikke komme til at kede os. Det tror jeg bestemt ikke, men ja. Hov, Janni. Ikke rykke med den, mens limen er våd. Jeg kan lige have den ned under den flap, der er det derfor, jeg lige bukket låget op. Så kan vi bare presse på den, fordi vi har klodsen indvendigt. Det her mønsterkarton eller mønsterpapir her, det er heldigvis dejligt nemt at have med at gøre, fordi mønstret på det er både op og ned, så der er ikke noget, hvor jeg skal se på retningen og komme til at vende det forkert. Det er lidt dejligt. Og det er jo bare at placere det, så den har den samme afstand hele vejen rundt til den anden pyntestikning. De er lavet så fint, så de passer heri. Vi stiller en fnuller hernede under. Det går. Jeg sidder sådan lige og tænker lige nu, om jeg skulle bruge dem der, eller om jeg skulle til at være lidt fancy. Når nu jeg lige nævnte det, så kunne jeg jo godt lige putte noget bånd på, eller bruge noget andet, end det, der lige passer i udstansningen. I kan jo se dem her, hvordan de ser ud. Så. Og trækkanten, og så kan jeg jo lige finde ud af, hvad for en af de her 2 trækkanter, jeg synes skal være toppen. Og det skal være den her. Ikke, at der var den helt store forskel, og vi putter pynt ovenpå, så der bliver ikke så meget at se. Jeg har bare lukket låget ned over. Kartonet er kraftigt nok til, at jeg ikke vil have problemer med det hul, der er nede i klodsen til gevindsstangen.
Men ellers er man sådan lidt bekymret for det, så kan man vende klodsen om de gange, når man lige skal også, pynte siden på. Eller man kan lime pyntesiderne på, inden man samler dem. Det er også muligt. Ja. Jeg tror ikke, jeg fik noget helt ud af den her spids her. Det er tit det, jeg glemmer. Jeg får nok lige på udspidserne. Jeg har det med at ville bøje og løfte sig og sådan noget, jo. Nå, det er for fugt. Ja, det her, hvor jeg så tænker på undersiden af æsken, der behøver man måske ikke lige at putte et pyntelag på, men da jeg nu har standset det ud, så kan jeg lige så godt sætte det på. Men her, der kunne jeg for eksempel godt have sværtet mit logo, eller lavet en lille hilsen skrivefelt, eller noget beholdbart, håndlavet af, eller I ved, hvad jeg mener. Det kunne man godt have valgt at bruge bunden til i stedet for. Bare for at vise modtager, at det rent faktisk er noget, vi selv har lavet tid på at fremstille. At det ikke er noget, vi bare har købt. Så har vi egentlig æsken. Og så var man kunne vælge, om man ville have de her sider på. Men jeg synes egentlig, også fordi det er, det er væskekarton, at det måske får det til at blive sådan lidt for kedeligt i farven. Fordi pyntekarton er egentlig meget smukt. Så det ligger jeg til siden. Og så vil jeg lige tage en hurtig beslutning, om jeg skal sætte et stofbånd på, eller om jeg skal sætte nogle udstansede strimler på. Jeg tænker på, om jeg har noget til det. Jeg ved, jeg har noget. Jeg ikke har fået brugt endnu. Dem her. Så nogle ting, der man kunne bruge. Blonde, bønte kanter og sådan noget. Det er nogle gange så lidt det med, at man kan få det til at passe rundt. Der findes også punches og sådan noget, der kan bruges til sådan nogle ting. Men den er sådan lidt lus og sød her, så det kunne godt være, at vi kunne lave et eller andet, der kunne du. Låget skal jo kunne åbne, så det vil sige, at det er vigtigt, at vi har noget, der går her, og ikke limer rundt om bagkanten her. Så hvis man skulle finde noget, der var rigtig godt, så skulle man enten sørge for, at det var noget, hvor vi kunne bukke på midten af et mønster, så den lige passede ind over. Den her kunne vist til nød gå. Den her vil muligvis være endnu bedre. Så kunne jeg måske skråne den her på bagsiden. Så må man lige kort nok. Det er der, hvor vi skal kigge på vores dice, hvad der lige passer i design. Den er også lige kort nok. Måske duede den her alligevel. Den er lige en my for kort. Så vil den sidde her. Jeg kunne selvfølgelig altid måske skære lidt af den her, eller lade den være bukket rundt. Det var lige ideen, der lige blev vist med det produktvideo, var noget helt andet. Det er det kreative menneske her, der helt kan lade være. Men jeg tror, jeg er nødt til at sige, ej, det skal du ikke sidde med lige nu. Oj! Det nemme ville være at tage sit bånd, sin snor og båndkasse. Her har jeg for eksempel sådan noget velour. Jeg tror, det var noget gavebånd måske. Det vil jeg sådan set bare kunne lime på rundt her. Og så har jeg så en fin lille bånd at pynte med på siden af min kasse. Det vil være den hurtige, nemme løsning, tænker jeg. Måske det skulle være sådan noget i den her duo i stedet for. Det var egentlig for at vise mulighederne. Jeg gør ikke mere ved det. Det kommer til at gå på et andet projekt. Vi laver den lige færdig. Den får lov at blive sådan her. Pynte siderne. De får lov at vente, for jeg ved ikke, hvad jeg er helt vild med dem, om jeg vil bruge dem eller ej. Så vil jeg hellere lade være. Vi skal have sat den her på, tænker jeg. Den er lidt stor, den her sommerfugl hertil, men jeg kan godt lide, når pyntet fylder lidt ud over kanterne. Så jeg kunne godt tænke mig at løfte den her. Vippe vingerne. Og så bruge bamsen ovenover, så det ser ud som om det er bamsen, der får vinger. Det var min plan. Så det vil sige, at jeg skal løfte den her med noget skumtape. Bamsen skal jeg yderligere løfte med noget skumtape.
Så skal jeg overveje, om jeg vil have sløjfe på. Jeg havde stanset dem her ud for at se, om vi skulle farvelægge en sløjfe og putte på bamsen. Det er også en sløjfen. Men jeg kan ikke helt beslutte mig, om den bliver for volds. Det er lidt sødt, men det er svært. Så det er bare en udstansning og farvelagt med børste. Vi tager lige og finder noget skumtape. Jeg bruger sådan nogle. Jeg klipper i sådan noget tykt noget, jeg har her. Nogle rester. Hvad slags der? Ja. Det her, det er 2 mm højt. Jeg er ret sikker på. Sæt det herinde, så vi ikke lige ser det. Så det er hvordan man vil gerne kunne løfte låget op samtidig. Jo. Så man skal lige sådan tænke over placeringen, og hvordan den flyver og vender og drejer. Jeg kunne måske godt finde på at stille den på den her led, så det sådan bliver symmetrisk. Så kan man også vælge at stille æsken sådan her. Den er bare hvid på bagsiden. Det her, det er fint. Som sagt, så er æsken jo allerede samlet. Så det er der ikke mere magi i. Med alt det her, der er det jo udvælge af materiale, udformningen, farvesammensætningen, udstansningen. Det er jo det, der tager al tiden. Andet her, det er det nemme. Jeg tager bare lige sådan en tyk stump her, og så tænker så kan jeg lige placere den oven på den her. Ja. Og jeg vil gerne lige så for, at vingerne sidder sådan rigtigt lige lidt. Det gjorde de ikke her. Her vi når løfterne. Det binder hurtigt. Ja. Det er sådan, det bliver. Jeg vil gerne have drejet bamsen bare lidt op i det smule. Ja. Men det er da sødt. Ja, det synes jeg i hvert fald. Ja. Og så kan man bare tage den op med fingrene. Hvis der er meget, der binder her i, det er igen afhængig af, hvad det er, hvor glat det her karton er og sådan nogle ting. Så kan man bruge skaftet til at skrue i og løfte op. Så det er sådan set en lille fin æske. Den her, den flyver meget op, så kan man, prøve at stramme den her inde, når man sætter dem på. Men det er sådan, så når vi sætter dem her udenpå, hvis man laver dem, så er de med til at holde endnu mere på låget. Og det skal der også være plads til. Dem vil jeg forme ud over, mens jeg har klodsen. Men jeg synes altså, de kommer til at være for, sådan lysbrun, rålige, og fylder for meget over pyntekartoner, så jeg vil finde noget, hvor der pynter mindre, eller sådan noget. Det dækker mindre. Så sæt på, hvis jeg sætter noget på. Er det her til en 1-års fødselsdag, så sætter man selvfølgelig et tal på, eller et eller andet sikkert. Man kan jo skrive tillykke og sætte på siderne, og dekorere alt det, som man gerne vil. Men mere er der altså ikke i den her fine lille hjælper. Det er kun for at lave de her helt skarpe hjørner, og hvis du skal masseproducere. For eksempel til at lave en kalender, adventskalender, så er det godt at kunne have standset en masse ud, så bare sidde og forme alle æskerne på en gang og pynte på. Og, sådan. Og man kan altid efterfølgende på pynteside på, hvis man nu ikke havde gjort det fra starten af. Så er det rart, at man har noget, man kan trykke dem fast nedenunder, ligesom med alle de andre. Så det var produktvideo hedder det, for Simple and Basic 370 lavkage. Jeg ved ikke, hvad det er, om hun kaldte det lavkagestykke måske. Det skal jeg ikke helt kunne sige. Jeg vil lige vente den rigtigt. Sådan der. Okay, men det var den. Så, god fornøjelse med dem nu. Det er stadigvæk en, der kan købes. Selvom den efterhånden er lidt ældre. Man kan sige, at den fik i hvert fald en renæssance her, dengang den blev vist som kalender. Adventskalender 3. Hvilket var en mega god idé. De små æsker der til at bruge til at putte pynt i, eller lækkerier i til ungerne og sådan noget. Det synes jeg var en god idé. Så ja, rigtig god fornøjelse. Tak for nu.